Hvor boede du henne? Nej, det ved jeg ikke. Men vi ses. I morgen, ikke? Ja. Vi ses i morgen. Hvordan gik det i skolen? Det gik godt. Ja. Er du ved at falde lidt til, synes du? Ja, det tror jeg. Hvor er det godt at høre, Anette. Hører du sulten? Vil du have noget at spise i en bolle? Okay. Mor, vil du hvad? Nej, hvad skal jeg? Hvad så? Er der noget galt? Nej. Men ved du hvad, jeg er blevet inviteret til en koncert på fredag. Okay. Hvorhenne? Det er ude på staden. Christiania. Christiania. Hvad er det for en koncert? Det er et nyt band. De skal være rigtig gode. Er der nogen voksne derude? Ja, jeg er mor ikke nok. Der er også andre ved klassen, der kommer. Ja, det er jo rigtig dejligt, at du pludselig har lyst til at... Jo, men du er nødt til at finde dig. Ja, vi kommer og henter dig kl. 12. Ej, helt ærligt. Jamen, det gør vi. Du kan nok bare blive hjemme og se temaaften på DR2 med os andre. This is what you would see if you were inside of me. Nothing has changed, 'cause I'm still factious fiction. Or I may be imperfectly formed in this contradiction. I dream of dreaming dreams of her. In silence, she's a constant blur. The picture's clear and I'm still fact, she's fiction. Fint, skat. Det ser dejligt ud. Jamen, jeg smutter. Okay. Men god fornøjelse, og husk, far kommer og henter dig kl. 12. Og ring, hvis du vil hentes tidligere, ikke også? Pas godt på dig.
gang i den, hva'? Ja, bare vent til senere. Der kommer nogle røvlækre første gilde. Ellers er der fra klassen, der er kommet. Ja, Camilla. Du så ikke Jonas på vejen, gjorde du? Nej, er han ikke kommet nu? Nej. Hvorfor det? Klokken er kun 11. Jamen, min far kommer og henter mig klokken 12. Bare så kiksen. Se. Pas godt på dig selv.